Er du klar til at få en julegave? Er du det? Og du var helt overrasket, hva'? For du har slet ikke vidst noget. Har du ikke vidst noget? Og mor bare holdt det hemmeligt for dig. Ja. Vidste du heller ikke noget? Nej. Hvornår fandt du ud af det i dag så? Da du åbnede. Det er jo åbent døren for dig. Nu skal jeg prøve at se her. Nikolaj. Ja. Det er til dig det her. Og det her det er til... Skal jeg se om det er til? Nej, jeg tror det er. Ja, der. Det er til dig. Wow, hvad er det der med i? Med tomatsalat på i dag. Maler. Så vil du komme ud og træne? Ja. Yeah. Jeg ser det. Med tomatsalat. Prøv at se. Så kan du også komme til at spille fodbold. Så kan du faktisk komme til at spille fodbold. Ja. Yeah. Ja. Yeah. Se mig. Ja, okay. Det står kommet. Ej, hvor er det sej, hva'? Så tænker jeg på, at du kan tage... Deres bedstemor Vivi, hun skrev til os af hele hjertet, tusind tak. Den glæde, lykke og store forskel, I har gjort for mine børnebørn, den er totalt ubeskrivelig og overskygger årets svære sygdom og Nicolas svære liv. Drengene forguder jer i Midtjylland, nu er der ingen, der er mere seje. Ingen gaver kan nå jeres, og tro mig, det gør mig så glad af den gamle pige, som jeg ikke rettet er glad med. FCM står for første chance for medvind. Tusind tak, dog så fat i dit ord, mod jeres store chance for medvind i livet.